Hej, denne video kan du både bruge til automatgear og til biler med manuel gear. Hej hej. Velkommen til den tekniske gennemgang af denne Folkevogn Tiguan. Jeg vil nu gennemgå alle de ting, som I skal kunne til køreprøven. Til køreprøven får I typisk 3 spørgsmål, og hvis I ikke kan svare korrekt, er I principielt dumpet, så følg rigtig grundigt med. God fornøjelse. Vi starter gennemgangen ude i motorrummet, og for at komme derud, så skal vi først hive i håndtaget, der sidder hernede ved pedalerne. Derefter tager man fat her under klappen og udløser den her udløserknap, og motorklappen kan åbnes. Det første vi kigger efter er, om motorrummet er rent og pænt. Der må ikke være olie eller andre udsivende væsker. Bremsevæsken skal befinde sig mellem maksimum og minimum. Man kan se her foran. Sprinklervæskebeholderen har vi her i højre side. Måden man kontrollerer den er, at man starter bilen, og hvis der er et symbol som på den blå kapsel, der lyser op i instrumenterne, så mangler vi sprinklervæske. Der skal være nok sprinklervæske til en køretur. Kølervæskebeholderne herovre i venstre side, og der skal være væske mellem minimum og maksimum inde på det skraverede felt. Når vi skal kontrollere olie på motoren, skal vi starte med at trække det gule håndtag op. Vi lægger oliepinden vandret og tørrer den ren med en serviet, og der ligger altid servietter over i førerens dørside. Vi sætter oliepinden ned igen, og når den på ny kommer op, så skal olien befinde sig mellem minimum og maksimum, som er de 2 hakker på pinden. Hvis der skal olie på, så foregår det over i beholderen her med oliesymbolet. På dækket skal vi først og fremmest sikre os, at vi har nok dækmønster. Det gør vi lettest ved at sætte fingeren ind i mønstret og så køre på tværs. Og når man så kan mærke slidindikatoren, som er den lille forhøjning nede i rillen, hvis dækket er slidt ned til den forhøjning, så skal dækket skiftes. Er der mere end det, så kan vi sagtens køre videre. Som I kan se på dækket, er der masser af mønstre her. Så skal vi desuden have 4 ens dæktyper på bilen. Det vil sige, at hvis det her er et sommerdæk, så skal de andre 3 dæk også være sommerdæk. Er det vinterdæk, er der desuden en rotationspil på dæksiden, hvor dækket skal køre i pilens retning. Dækket må ikke være revnet og mørt. Der må ikke være revner af dæksiden. Der må ikke være buler på dæksiden, ligesom fælgen skal være ubeskadiget. Til sidst skal dæktrykket være korrekt, og dæktrykket står over i dørsiden, og det kan kontrolleres på en tankstation med et manometer. Og husk til sidst, det er ikke kun det ene hjul, der skal tjekkes, men det er alle 4, så I må hele vejen rundt om bilen. Når man skal undersøge bilen for retslør, skal man først og fremmest starte motoren. Ellers så virker servostyringen ikke. Derefter stiger vi ud af bilen. Og drejer forsigtigt fra højre til venstre med små drej. Og hjulet skal følge med det samme. Hvis hjulet ikke følger med, så er det retslør.
Og er der retslør i en bil, så må vi ikke køre i bilen. Retslør vil sige, hvor meget kan man dreje på rattet, uden hjulene følger med. Og det er selvfølgelig begge hjul, der skal følge med, så I må gerne bede den prøvesagkyndige om at gå ind og dreje på rattet, mens I tjekker hjulet over i højre side. Hvis der er fejl på den elektriske servostyring, så vil kontrollampen med det røde rat lyse, og dermed må man ikke køre bilen. Så den skal selvfølgelig være slukket, når man kører. Når vi skal undersøge vores fodbremse, skal vi først og fremmest sikre os, at vi har en ru gummibelægning, så vi ikke glider på pedalen. Der må ikke være noget sideslør. Når vi træder bremsen ned, må den ikke kunne gå helt ned i gulvtæppet, ligesom koblingen. Når bremsen er trådt ned, må den ikke synke yderligere, da det er tegn på, at vores bremsesystem er utæt. For at teste vores vakuumforstærker, pumper man 5 gange på bremsen. Dermed kan man mærke, at bremsepedalen bliver hårdere, og når vi holder den nede og starter motoren, vil vi opleve, at bremsepedalen synker lidt. Her har vi knappen til parkeringsbremsen eller håndbremsen. Trækker man knappen op, så bliver håndbremsen trukket, og trykker man den ned, så bliver parkeringsbremsen lagt ned. I den her bil er parkeringsbremsen fuldautomatisk, så du behøver ikke at aktivere den. Du skal bare være sikker på, at parkeringsbremsesymbolet er tændt. Desuden skal man vide, at parkeringsbremsen skal være mekanisk, det vil sige, at den må ikke være hydraulisk, som vores fodbremse er, som virker med bremsevæske. Mekanisk vil sige, at den skal have en fast forbindelse til bremsen med en stang, stålwire, tandhjul eller lignende. Desuden skal parkeringsbremsen kunne holde bilen på en hældning på 18%, det vil sige, at hvis vejen er 100 meter lang, må den falde 18 meter. Det lyder ikke af meget, men det er faktisk meget stejlt. Hvis parkeringsbremsen er af den gammeldags type, så når man slår på siden, må håndbremsen selvfølgelig ikke falde ned. Den skal kunne stå fastspændt. På bilen sidder der en støddæmper ved hver hjul. Støddæmperens opgave er at bevare vejkontakten, sådan så at hjulet konstant er nede på jorden, i stedet for at hoppe op i luften, som ville være tilfældet, hvis støddæmperen var i stykker. Inde i fjederen, som vi kan se herinde, der sidder der et rør, og det rør er selve støddæmperen. Måden man undersøger støddæmperen på er at trykke ned på hver hjørne af bilen, og bilen skal stoppe sin bevægelse med det samme. Vær dog opmærksom på, at du må ikke trykke hvor som helst på bilen, da biler er bløde og nærmest er lavet af coladåser, så du må kun trykke nogle bestemte steder, som du kommer til at se nu. Ved test af støddæmper, så åbn motorrummet og tryk på de her skruer og kun på dem. Begge hænder på og tryk hårdt ned. Og bilen skal stoppe sin bevægelse med det samme. Hopper den videre, så er støddæmperen i stykker. Hvis du skal undersøge den bagerste støddæmper, så åbner du bagklappen. Og så tager du fat her i højre eller venstre side af den brede bjælke og trykker hårdt ned. Den skal stoppe sin bevægelse med det samme. Står den og hopper videre, så er støddæmperen defekt. Når vi skal undersøge blinklyset, så det letteste vi kan gøre er at tænde havariblinket. Så går vi udenfor og går hele vejen rundt om bilen for at tjekke, at alle blinklys de blinker. Blinklyset skal blinke 60-120 gange i minuttet. De skal være så kraftige, så de kan ses i dagslys. Og alle 6 blinklys skal blinke.
Lyskontakten sidder til venstre for rattet. Når lyskontakten står på 0, så er der standard kørelys på, det vil sige, at der er kun lys foran på bilen. Hvis vi sætter lyskontakten på auto, så er der fuldautomatisk kørelys, og det vil sige, at den kan selv tænde og slukke nær- og fjernlys afhængig af lysmængden udenfor. Hvis du selv skal tjekke lygterne, så er det nødvendigt, at du først sætter tænding på eller starter motoren. Tænding vil sige, at du drejer nøglen eller trykker på startknappen, eller start motoren, det vil sige, at træk koblingen i bund og tryk på start. Så er der tænding på, og vi kan se, at der kommer lys i kontakterne. Første symbol er positionslys. Næste, det er vores nærlys. Og fjernlys, det får vi på ved at skubbe blinkeren frem. Når der er nærlys på bilen, har vi også mulighed for at tænde fjernlys. Fjernlys får vi på ved at skubbe blinkeren frem, så tænder den blå kontrollampe. Træk tilbage igen, og vi er tilbage på nærlys. Positionslys skal kunne ses på en afstand af mindst 300 meter. Det skal være hvidt eller gulligt, men altid parvis ens. Nærlys skal kunne oplyse vejen mindst 30 meter frem. Det skal være asymmetrisk mod højre, og det skal have et fald på 1%. Når vi skal undersøge, om bilen har det fald, den skal have på nærlyset, så stiller vi os foran lygten og sætter en finger, hvor lyset rammer. Vi går nu 1 meter ud, og så skal lyset være faldet mindst 1 cm. Fjernlys skal kunne oplyse vejen mindst 100 meter frem. Og alle lygter foran skal være hvide eller gullige, men altid parvis ens. Bag på bilen skal der være baglygter, som skal kunne ses på en afstand af 300 meter, ligesom positionslys. Der skal være bremselys, og dem skal der være 3 af, og de skal være 4 gange så kraftige som baglygterne. For at kunne undersøge dem, er man nødt til at være 2 personer, hvor den ene træder på bremsen, og den anden kigger på lygterne. I må gerne bede den prøvesagkyndige om at træde på bremsen. Der skal være reflekser bag på bilen, og dem skal der mindst være 2 af. De skal være røde, og de må ikke være trekantede, da det betyder påhængskøretøj. Nummerpladebelysningen skal belyse nummerpladen, så den kan læses mindst 20 meter væk. Desuden er der bakgearslys, som er hvidt, og togebaglys, som er ekstra kraftigt rødt. Vinduesviskerens funktioner er som følger. 1 hak ned, og vinduesviskeren kører en enkelt gang, hvis der lige kommer et sprøjt på forruden. 1 hak op, og vinduesviskeren kører interval, det vil sige, at den bliver styret af den føler, der sidder i forruden, og starter og stopper automatisk afhængig af, hvor meget det regner. Endnu et hak op, så kører viskeren fast lav hastighed, og sidste hak, der kører vinduesviskeren på høj hastighed. Hvis at ruden er blevet beskidt, kan vi trække kontakten ind mod os selv, og sprinklerdyserne sprøjter sprinklervæske på forruden. Hvis det er den bagerste vinduesvisker, vi skal bruge, så skal den skubbes 1 hak frem, og så kører vinduesviskeren. Hvis bagruden den skal vaskes med sprinklervæske, så skal vi skubbe den frem og slippe den igen. Af de knapper, som vi også skal kende til herinde i bilen, er den her, der sætter al luften op til forruden, hvis den er dukket til. Den her, den sætter varme i bagruden, hvis den er dukket. Og her skruer vi op og ned for varmen. Hornet skal have en klar og tydelig tone og må ikke spille melodier.
Under bunden af bilen sidder udstødningen. Udstødningen hænger i nogle gummistropper og skal sidde fast. Hvis man rusker i den, må den ikke falde ned på jorden. Mange nye biler kan man ikke komme til udstødningen, så man vil ikke bede om at kravle under bilen. Men er der mulighed for at skubbe til den, så kan du selvfølgelig gøre det. Den må ikke larme unødigt. Hvis man kan komme til udstødningen, kan man prøve at ruske den lidt og se, om den sidder fast. Den skal sidde fast i sine gummistropper. Men pas på, den er varm. Man kan eventuelt skubbe lidt til den med foden. Når motoren er startet, så må udstødningen ikke larme unødigt højt. Den røg, der kommer ud, skal være klar. Den må hverken være sort eller blå, som er tegn på fejl på motoren. Du har nu fået gennemgået alt det stof, som du skal bruge til køreprøven. Hvis du synes, det er svært, så gennemfør filmen endnu en gang, eventuelt tag lidt notater, og ellers held og lykke med prøven.